Farewell so long, 'cause I was wrong, I guess. Farewell so long, 'cause I was wrong, I confess. Jeg synes, at børnearbejde det er en dårlig idé og dumt, fordi at de skulle hellere have en uddannelse og få et ordentligt arbejde, i stedet for at arbejde som slaver. I miss the way you are, miss the way you dance with me. I miss the way you are, miss the way you dance with me. So farewell. Børn burde gå i skole og have det sjovt, måske lege, i stedet for at arbejde og på den måde skade deres helbred, både psykisk og fysisk. Børn burde få en uddannelse og på den måde tjene deres penge. Hvis flere børn gjorde det, så ville der være meget mindre børnearbejde. Man kan også hjælpe herhjemme ved at indsamle, så børn, altså familier og børn, kunne få penge og på den måde bedre kunne klare sig selv. Næste gang du er ude at handle, så kig efter NBC Not by Children. Så sikrer du dig, at varen du køber ikke er lavet af børn. På den måde kan vi mindske børnearbejde.